Hej, det er mig, Brian Mørk. Ja, hvem i hedehule helvede skulle det ellers være? Som du måske er klar over, ellers er du ikke, så er det nu sådan i Danmark, at man kan blive fængslet, ja, man kan blive straffet med fængsel for at lave jokes og vittigheder, som folk mener er racistiske. Det betyder jo så, at du kan ikke lave en joke om andre folkeslag end dit eget. Og faktisk er der allerede en gut, der er blevet dømt betinget fængsel for at lave racistiske jokes mod muslimer, på trods af, at han selv er muslim. Og det er lidt det miljø, vi er ved at skabe her i Danmark. Det kan jeg simpelthen ikke leve med. Jeg kan ikke leve med, at man kan komme i fængsel for at lave vittigheder og jokes. Så jeg har jo lavet det her faretroende farlige show, hvor jeg bryder loven så meget, som man overhovedet kan med racistiske jokes. Ikke kun mod muslimer og sorte mennesker eller asiater, men også mod hvide mennesker og tykke mennesker og kvinder og alle. Jeg skyder i alle mulige retninger. Det korte lange er, det her show er ulovligt, og jeg kan, hvis jeg bliver meldt, komme i fængsel for at lave det her show. Det er jo sindssygt, det lyder vanvittigt, men det er vigtigt, at du, bare for at støtte hele det her protestshow, går ind og køber en billet. Og kommer vi til din by? Garanteret ikke, men prøv lige at høre her. Her er nemlig listen over byer, vi kommer til med showet langt over grænsen. Som sagt er det et ulovligt show, og jeg tror ikke, at det er sådan, at du kan komme i fængsel for at se showet. Men det er vist nok kun mig, der kan blive straffet for det her. Men vi kommer til Aarhus udsolgt, Randers udsolgt, Kolding udsolgt, København udsolgt. I slutningen af august er vi i Horsens, og så kommer Sønderborg, Struer, Odense, Svendborg, Haderslev, Esbjerg, Aarhus. Vi har lavet to shows i Aarhus, fordi det første er blevet udsolgt, og der er kun få billetter til det andet show, så det skal du lige vide. Vi kommer til Kalundborg, Ringsted, Aalborg, Kolding, og anden gang er også udsolgt i Kolding. Men vi kommer også til Glostrup, og det er det sidste show i slutningen af september, og der er altså ganske få billetter tilbage. Så hvis du kunne tænke dig at støtte hele det her protestshow og gerne vil grine din røv i laser over jokes, der går en hel del over grænsen, altså i en tid, hvor man ikke må gå over grænsen, så gør jeg det altså rigtig voldsomt. Så skal du altså gå ind på brianmørk.dk og købe billetter til det her show langt over grænsen. Og du kan også købe billetter til alle dem, du kender, og dine venner, og dine fjender. Kan du have det i en pose? Sikke dog. Hvordan kan der være flere mennesker, end der var sidst? Det er utroligt, at der kan være så mange mennesker herinde. Der er, og det pudsige jeg kan fortælle jer, at vi har jo lavet et show på Comedy Zoo før, for ikke så længe siden. Nogle vil sige, at det er 25 minutter siden. Og det publikum, der er her nu, kan jeg fortælle jer, er altså for det første flottere end dem, der var her sidst. Og mere sexet, og vikker, som de forstår jokes, men jeg kan se de øjne på mig, de er klogere end dem, der var her for 20 minutter siden. Så bare så jeg ved det ikke, dem, der var her sidst, var nederen. Altså, men I er... Skikker vores gæster bedre, end de nogensinde har været. Sådan er det altid i Brian Mørk Show. Og det er pudsigt, jeg kan sige det, for jeg har ikke mødt den eneste af dem. Det er bare ren og skær erfaring. Det bliver bedre for hver eneste gang. Og skal vi ikke møde den allerførste af dem? Giv en kæmpe stor hånd til intet ringer end en pudel. Yeah! En pudel! Velkommen til. Ja, velkommen til, du. Tak skal du have. Skal vi starte med at få dit navn? Ja, ja. Det kan vi da godt. Ja, hvad kan det være? Men jeg har jo fortalt det der en gang. Har du fortalt? Ja, da vi stod bagved. Har jeg mødt dig før? Ja. Kim. Kim. Dorset. Kim Dorset? Ja. Kim Dorset Bendiksen, er det korrekt? Ja. Kim Dorset Bendiksen, velkommen til dig. Ja, tak. Men jeg havde ikke fået fat i, at dit job var bødel. Jo. Bødel. Siger du det også sådan? Bødel. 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 Ja. Bødel, det er et dejligt ord. Ja, bødel. Kan du... Hvis du sidder nogen her, der ikke rigtig forstår og ved, hvad en bødel laver... Ja. Kan du prøve at forklare os, hvad... Der er mange ledige i jobbet. Men mest går det ud på myrde. Ja. Myrde, siger man det? Er det myrde simpelthen? Ja, så myrder man. Ja, er det... Er det den officielle terminologi for det, ja, du laver? Der er mange ord. Kært barn har mange navne. Ja. Ja, du har i hvert fald bødel, ikke? Ja. Ja. Men er myrde folk, er det det, der hedder? Ja, dræbe, slagte, nakke. Hvad med et ord som henrette, for eksempel? Det er nyt for mig. Der, ja, men, ja. Ja.
det lyder som et fremmed ord. Er du ansat til at myrde? Har regeringen valgt dig? Ja. De valgte mig. Hvem er det, du arbejder for igen? Regeringen. En bestemt gren af regeringen, vi kender? Det er mange forskellige regeringer. Jeg arbejder mest for regeringer. Så du er sådan en freelance booking? Ja. Du rejser rundt? Ja, jeg har en hjemmeside, så kan man book. Ja. Hvis nogen af os skal bruge en bødel, hvad hedder hjemmesiden? Hvordan finder vi den? Bødel.dk. Bødel.dk? Ja. Er det BOEDDE? Ja, det tænker jeg nok. For den er lavet før, man måtte bruge ø i webadresse. Det interesserer mig meget for det der. Med IT. Men er det ikke, fordi mange landes regeringer kan jo ikke, de kender jo ikke ordet bødel? Nej, det er rigtigt. Jeg får heller ikke mange udenlandske opgaver. Nej. Kan være, det er derfor. Det kan være. Ja. Jeg ved ikke, hvad... For de har vel andre ord for det, tænker jeg, ikke? Ja, så det er mest den danske regering, du arbejder for? Ja, det er nok, ja. Ja. Så ringer de til dig, og så siger de jo... Ja, så har vi en, vi skal have onduleret. Det var et nyt ord, der var et til ordet. Ja. Ja. Hvordan, jeg kan jo spørge, hvem er den sidste, du behøver ikke sige navnet, du har sikkert noget hemmelighedskrammeri. Ja. Men hvem var det, du behøver ikke sige navnet, men hvem var det, der skulle henrettes, eller slås ihjel eller onduleres? Det var en skotte. En skotte? Ja. En skotsk statsborger? Ja, det ved jeg, han var i hvert fald skotte. Ja, her i Danmark? Mhm. Ja? Ja. Hvor, hvad gjorde du så, hvordan gør man dit job? Jamen, der kan være mange forskellige ting, men i det her tilfælde, så var det med gift. Fordi jeg har fundet et dyr, som er giftigt, som jeg opdagede en dag, jeg var ude at rejse. Hold da, prøv at se, hvad for nogle dyr er giftige. Jamen, nu prøver jeg lige at gætte, om jeg kan huske dem. Det var du kan sige, hvis jeg gætter det rigtigt, ikke? Ja. Er det en skorpion? Nix. Er det en vandmand? Det er koldt. Er det koldt? Nej, tampen brænder i forhold til, at tampen ikke... Okay, så det er ikke nærheden af vandmand? Mm-hmm. Ah, så det er heller ikke en giftig blæksprut? Det er ikke noget i havet? Nej. Mm. Ah, ah, ah. Kom med nogle bud. En slange? Kan det være en slange? Nej, det bliver lidt varmere. Ja. Er det et næbdyr, de er giftige ved? Nej, de har ikke næb. Så det er dyr, der ikke har noget næb, men er gift. Er det ikke en slange? Kan det være en giftig edderkop? Er det giftig? Er det skolopenter, de er også giftige? Nej. Så er jeg faktisk helt ærlig ved at løbe en lille smule tør for... Det er også, der er ikke mange, der ved, at der også findes giftige får. Og den havde jeg aldrig gættet, faktisk. Ja. Den havde jeg faktisk aldrig nogensinde. Ja. Giftige får? Ja. Det var et, jeg fandt på en rejse. Men hvordan er det så giftige? På engelsk har man jo to udtryk for giftige. Der er jo venomous, hvis de kan bide en med gift. Ja. Og så er der poisonous, så de er giftige, når man spiser dem, for eksempel. Okay. Bliver man forgiftet, hvis man spiser det her får, eller bider det en, og så bliver man forgiftet? Jeg har en stor brød. Fåret har en brød, så man bliver stukket. Ikke alle får. Ikke alle får, men det her får. Okay, det har jeg aldrig hørt om, det her får. Nej, det er ikke mange, der har. Nej, og det er en død. Jeg havde heller ikke. Jeg var ude på en tur, og så søger jeg et forud, og ville gå hen og klappe det. Ja. Og så får jeg en ordentlig brød op i benet. Op i benet, ja. Simpelthen? Ja. Og det er for fåret, er du sikker på? Sådan lige her? Ja. Hvad skete der så med dig, hvordan? Så mit ben var blevet stift, og jeg kunne ned, og så måtte halte. Men så fik jeg fanget det. Selvom mit ben var træls. Du haltede afsted? Jeg havde det træls i benet. Ja. Så du hinkede efter det her giftige det for? Alt det forgift, jeg havde fået ind i låret. Ja. Men, gjorde det nas? Det gjorde pisse nas, mand. Sådan noget forgift, det er fandme sådan noget træls noget. Ja, det kan jeg forestille mig. Ja. Jeg vil gerne høre meget mere om det her sådan set vanvittige... Er der en lille chance for, at du er snigmorder og ikke bødel? Jeg kan alt inden for det der. Men det kan godt være svært at snige forret hen til, rundt med forret, hen til klienten. Ja. Jeg troede, du tog giften ud af forret og brugte, men du slæber rundt på et forret. Jeg har trænet det. Vi har lige en til gæsten, mine damer og herrer. Vi giver en kæmpe stor hånd til intet ringer end en hattemager. Giv mig en hånd. Velkommen til.
Kom og sidde ned. Hold da op, vi har lige hørt noget fuldstændigt. Hører du med ude bagfra? Ja, hatten af for det. Hold okay, man. Ja, det er fanden gale med gård, mand. Ja, hattemær, pudsigt nok, nu snakker vi om forgiftning. I gamle dage var hattemær jo ofte forgiftet af deres, det kviksøl, de brugte til at lave hatte med. Er det noget, du kender noget til? Nej, det er vi heldigvis kommet videre fra det. Ja, I bruger ikke kviksøl længere. Vi bruger ikke kviksøl til hatte. Nej. Skal vi ikke starte med at få dit navn? Jeg hedder Jens Ole Philip. Jens Ole Philip? Jens Ole Philip? Jens Ole Philip. Jens Ole. Velkommen til dig. Tusind tak. Hattemager. Hattemager. Jeg kan ikke undgå at se, at du har selv en hat på. Jeg har selv en hat på. Ja. Det er, jeg kan ikke, simpelthen ikke lade være med at tage arbejde med hjem. Nej, nej. På hovedet simpelthen. På hovedet. Ja. Er det en hat, du selv har lavet det der? Det er en hat, jeg selv har lavet. Hvad kalder man det? Den kalder man en kasket. En kasket? En kasket. En kasket? En kasket. Ja, ja, ja. Ude i virkeligheden tror man, det hedder en kasket. Det er faktisk ikke rigtigt. Det er en kasket. Det er en kasket. Ja, ja, ja. Og jeg kan se, du også har en på. Okay. Jeg har begge to kaskets på. Vi har kaskets på, ja. Du vil også være god med hat, Brian. Ja, jeg vil sige, det havde. Så står det fedt et hoved. Det er lidt pyntet. Ja. Men du har selv lavet den der kasket. Jeg har selv lavet den her. Ja. Kan du med din ekspertise se på folk, bare med dine blotte øjne? Så er det, jeg tror ikke, man kan sige. Kan du se på folk... Hvad størrelse hovedet de har? Ja, du er på en 52. Det var ikke meget, hva'? Nej, men det er fordi folk bliver farvet af studenterhusstørrelsen. Det er slet ikke rigtigt. Nå for fanden, for jeg fik ud dengang, jeg havde en størrelse 60. Ja, nej, det er slet ikke rigtigt. Du har en 52. Er det centimeter, vi snakker om? Ja. Du har en halv meter om hovedet. Jamen, jeg troede, det var meget mere end det. Men er det fordi, de brugte andre centimeter? Man bruger andre centimeter i vores. Igen, I bruger faktisk de forkerte centimeter. Hold da kæft. Hvorfor gør det? Er det fordi, der så skal der bruges mere stof, tror man? Jeg siger det ikke. Jeg vil ikke ud i problemer, men jeg siger bare, at det har noget med madrasfabrikanterne at gøre. Jeg siger det ikke mere. Ej, nu er de ændrede målene. Ja, altså madrasfabrikanterne har ændret målene. Det er big madras. De vil det ikke. De ændrede målene. De gjorde det sværere for os. Hvad helvede har det med studenterhuer at gøre? Ja, det går langt op, det her, Brian. Det går helt til toppen, simpelthen? Det går helt til toppen. Ja, ja. Wow. Regeringen er inden over. Og det... Så vi kan ikke snakke mere om det? Bliver det her optaget? Det kan jeg ikke forestille mig. Nå, det var godt. Men nej, det kan vi ikke. Men simpelthen, så du arbejder for et hattefirma? Det gør jeg. Det var ikke klart, der var hattefirma i Danmark, hedder det? Hvad det hedder? Ja, bare det firma, du arbejder med. Det hedder så Hatten Passer. Fordi vi laver hatte. Ja. Nu kan man op, Brian. Så de passer, ikke? De passer. Ja, ja. Laver I alle slags hatte? Vi laver alle slags hatte. Høje hatte, lave hatte, kasketter. Huer. Kasketter? Kasketter. Ja. Nå, det var godt. Ja, jeg skulle se, om du var vågen. Ja, ja. Han er dygtig, sådan set, ikke? Så I laver... Jeg synes, de er ikke rigtig, Brian. Så I laver kasketter, og I laver høje hatte, og I laver lave hatte? Vi laver lave hatte, vi laver også vi laver beanies, vi laver... Hvad er en beanie? En beanie, det er en lang hue. I vores branche hedder de faktisk lange huer. Lange huer? Er en hue en hat? Det er det faktisk, ja. Er det det? De går ind i underkategorien, men overkategorien er hat. Men en hat, altså er det alt, hvad man har på hovedet? Det er nærmest alt, hvad man har på hovedet. Det er meget mere komplekst, end folk går, tror jeg. Mit mål er, at vi skal eksperimentere lidt mere med det. Det der bor, det kan du sange sig på hovedet. Ah, på den måde. Så alting kan være? Alting kan være en hat. Men I producerer også ting som, kunne det for eksempel være Livgardens bjørneskinshuer? Det er dem, vi laver, ja. Men det hedder jo en hue. Ja, men det er sådan noget. Det er igen, det er regeringen. Jeg vil ikke ind over. Ja, det er faktisk regeringen. Det er nemlig regeringen. Det er dem, der vil have, vi skal kalde det hue. Men bjørneskinshuerne, er det rigtigt bjørneskin? Nu skal du være ærlig. Er det rigtig bjørneskin? Det er rigtig bjørneskin. Hvor fanden får I fat i det her? Vi får dem importeret. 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 I får dem importeret? Vi får dem importeret, og så kommer de så til lufthavn. Derfra skal de så porteres ud til os, det er klart. Ja. Men, tak for klappet dig der. Hvor får I så de her bjørne fra? Hvor bjørne? Det er Alaskas. Alaskas? Alaskas. Alaskas? Ja, grizzly bear. Nå, på den måde. Ja, ja. Hold da kæft. Er du med ud og hente de der bjørne nogle gange? Nej, den bestiller vi bare. Nå, okay. Altså, I kan ikke ud og skyde dem selv? Nej. Nej. Jeg var med en gang. Det var pissefarligt. Ja, det er ikke det. Bjørne er rigtig farlige. De er nemlig rigtig farlige. Det er også fordi, jeg var ved at eksperimentere med noget nyt, så jeg kunne ikke koncentrere mig. Jeg ville gerne have lavet en riffelhat, men det blev ikke til noget. Men jeg tænker, man skal jo beskytte skindet, men man må ikke skyde hul i skindet. Så man skal undgå, at skindet går i stykker. Vi rammer dem lige i øjet. Ja, det bliver meget farligt, altså.
Og nu kommer det til at lyde sindssygt og mærkeligt, men fordi det er den tredje, der skal hoppe, så har jeg glemt, hvad han er. Ja, jeg tror, han var billedkunstner, jeg snakker lige med ham. Det er rigtigt, ja. Ja. Men dermed jeg vil give en kæmpe stor til en tredje gæst, en billedkunstner. Giv en kæmpe stor hånd. Velkommen til. Kom og se ned. Hej med dig, du. Hej. Du er en rigtig kunstnertype. Kraftig medalje i aften, eh? Ja, ja. Det skal jeg vil gerne høre, hvor den dialekt er fra, men først skal jeg gerne have dit navn. Jeg hedder Daniel Florin. Ja. Undskyld. Florin. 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 Da. Daniel Florin. Daniel Florin. Da. Er det en forkortelse, Daniel? No. Er det russisk for ja? No. Nej. Er det rumænsk for ja? Da. Ja, okay. Hvad så, er du er du fra Rumænien? Da. Gud, hvor spændende. Ja, kraftrej for Rumænien, eh? Hvad sagde du der? Kraftrej. Kraftrej. Kraftedme. Kraftedme? Kraftrej, ja. Kraftrej, ja, ja. Du er fra Rumænien. Ah. Og du hedder Daniel. Må jeg godt prøve at sige det? Daniel. Ja, og du er billedkunstner. Ja. Ja. Hvorfra i Rumænien er du? Chicoviste. Og det har været i Chicoviste. Chicoviste? Ja, der er McDonald's. Du er en dejlig mand. Nå, billedkunstner. Jeg elsker billedkunst. Hvad siger du? Jeg elsker billedkunst. Ja, er det billedkunstner eller billedkunstner? Billedkunst. Ja, er det, har jeg hørt forkert? Er du maler, eller laver du kunst med billetter? Du er en dum kat. Så du maler, billeder? Ja, præcis, som jeg siger til dig. Ja, tak. Undskyld. Du skal ikke være fræk. Nej, men jeg er ikke fræk. Jeg vil bare gerne prøve at gøre det. Du er kraftedeme fræk. Jeg vil gerne gøre det tydeligt for... Du er den frækkeste, jeg har mødt i dag. Jeg ved ikke, hvor mange du har mødt i dag, selvfølgelig. Så 3-4. Hold da kæft. Så billedkunstner, du er en maler. Hvilken stilart er det, du maler? Jeg elsker at male dyr. Ja, men det er vel ikke en stilart, som sådan er det? Det er mig, der kraftedeme lever at male dyr. Okay, du maler dyr, det er en stilart. Dyrmaleri. Ja. Ja. Hvad er hulen? Er det for nogle dyr? Så kan det være en stork. En stor hvad? En stork. Storkræfte med lange ben. Er du dum eller hvad? En stor en med lange ben? En kæmpe fugl. En stor fugl. En stor fugl i Danmark. Altså kræfte med stork. I snakker ikke om en stork. En stork. En stor stork, yeah. Kunne du male. Det har du har malet en stork på et tidspunkt. Flere gange. Ja, ja. Hvor mange gange har du malet storke? 8 gange? Præcis. Du har malet præcis 8 storke? Præcis 8 storke. Ja. Men det er også andre dyr, ikke? Det er ikke kun storke, tænker jeg. Nej, så er der været også andre fugle, ikke? Som... Det er sjovt, du siger stork, fordi at, der er jo mange af dem i Rumænien. Der er stork over det hele. Ja, yeah, jeg ved. Ja. Ja. Der er ikke så mange... Du snakker til mig, som om jeg ikke forstår. De gange, jeg har været i Rumænien, synes jeg bare, der var ret mange storke, synes jeg, over det hele. Ja, det er præcis. Ja. Det er super dejligt interview, du har gang i. Ja, men jeg er også meget glad for det. Du er dygtig, som du er. Ja, tak for det. Du har stærk i spørgsmål. Jeg har stærke spørgsmål. Du er en stærk i spørgsmål. Ja, ja, men jeg har mange experience points, jeg stiller spørgsmål. Sig mig en gang... Daniel. Du har den dumme apostrof over den i. Den dumme apostrof? Ja, du kan kalde det, hvad du vil. Men det var dig, der sagde det, ikke? Du sagde dumme apostrof. Nu er du fræk igen. Nej. Daniel, når du er... Kan du... Altså, er du maler i Rumænien, eller maler du også her i Danmark? Ja, jeg bor her. Ja, ja. Men hvor er det du? Hvor sælger du dine malerier hen? Sælger du dine malerier? Ja, jeg har Instagram. Altså, så du viser dine malerier på Instagram? Ja, så laver jeg den real. En real, ja. Med billeder, ja. Ja, en stork for eksempel. En dejlig stork. Ja, og så skriver folk til dig og siger, vi vil gerne købe billeder af storken. Ja. Ja, ja. Præcis. Hvad koster sådan et så? Det er 400-500.000. 400-500.000? Jeg er afhængig af størrelse på maleri. Okay, men det er jo klart, at størrelsen betyder meget for prisen. Ja, størrelsen maleri... betyder meget, ikke Brian. Ah,
Nu er du fræk igen, kraftede med din dum kat. Nej, jeg tror ikke, det var det, jeg mente faktisk. Det, jeg var, at et maleri af en stork til 500.000, for eksempel. Ja. Eller 300.000. Lad os sige 300.000. Det jeg sælger kun 400.000 til 500.000. Så 300.000. Så 400.000. Et maleri af en stork til 400.000. Da. Hvor stort er det? Det er meget stort. Ja, ja. Det er rigtig stort. Jamen, hvad er det, siger du? Er du fra? Det er rigtig stort. Nå, du lyder bare Bornholmsk lige pludselig, men det er ikke... Du er kraftet med fræk igen. Hvor stort er sådan en maleri så til 400.000? Det er... Brian. Det er meget stort. Bare, bare målene, du har selv lavet om... Ja, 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 ja. Tinker, ikke? Og så siger du undskyld. Ej, man bliver bedre og bedre til dansk, længere tid man er her. Hold kæft, det er blevet virkelig, virkelig godt. Og det er rigtigt. Det er jo et svært sprog, kan man sige. Jeg har jo talt det flydende, siden jeg var 14 eller sådan noget. Så. Øj. Hold da op, du er god. Wow. Ej, jeg driller ikke. Ja, ja. Så du kan godt tale fuldstændig klingende rent dansk? Nej, kun lidt af en sætning, ikke? Nå, jeg har mange flere spørgsmål, hvis du ikke kan fortælle. Men det er 2 gange 2 meter. 2 gange 2 meter, det er 4 kvadratmeter, ikke? Ja. Ja. Stadig ret. Det er dyrt, synes jeg, for 400.000. Er det danske kroner? 400.000 danske kroner? Nå, nej. Det er... Hvad er det så? Det er 8 Dubai, du ved, saudi-arabiske. Er det 8 saudi-arabiske Dubai? Jeg tror, vi har svært ved at forstå hende. Ja, det kan godt være. Det er den sprog. Du kan lige sidde og tænke lidt over det, fordi så hopper jeg til videre til vores første gæst her. Kim. Mm. Bødel Kim. Når du skal ud og slå en skotte ihjel, for eksempel, ja, så slipper du rundt på et får. Er det et forstørrelse får? Er det på størrelse med en hel får? Ja, det er et får. Ja, ja. Hvordan transporterer du et får rundt? I bilen. Ja. Har det bag i bilen. Men hvis vi kan hoppe tilbage til den sag om ham skotten, der skulle henrettes. Ja. Tager du ud til, hvor han er, eller kommer han til dig? Det kan være forskelligt. Ja, men i det her tilfælde. Ja. Med en specifik skotte, hvad gjorde du der? Jamen, jeg bestilte egentlig bare en pizza, fordi han... I delte en pizza? Han var pizzabud. Nå, han var pizzabud, ja. Og så kom han ud, så bestilte jeg pizza. Sådan en med... Og sådan en med kebab og salat. Jamen, det er ikke så vigtigt, faktisk. Du bestiller en pizza. Ja. Han får ordren, og han kommer ud til dig. Der, hvor du bor. Mm. Ja. Hvad sker der så? Så ringer han på døren. Ja, ja. Og så åbner jeg... Så åbner jeg døren. Ja, ja. Et sted er det præcis, som det er, når man bestiller pizza, ikke? Så siger jeg... Goddag. Ja. Så siger han, jeg har pizza med. Mm-hmm. Og så kommer fåret flyvende ud og stikker ham. Det lige forbi dig og stikker ham. Så kodeordet var pizza. Jeg har lært den, at når der bliver sagt pizza, så skal den fare ud og stikke ham med brøden. Jamen sige, der giver du mig det indtryk, at alle dem, du henretter, de er pizzabude. Nej, jeg prøver noget nyt hver gang. Aha, men du har alligevel trænet den til at gå til angreb, når den hører ordet pizza. Ja. Det er meget lærenemt for. Så hver eneste gang, du skal henrette nogen, så er du nødt til at få flettet ordet pizza ind, før den kan angribe? Nej, så lærer jeg den noget andet. Aha, okay. Ja. Det kunne være for eksempel, hvad har du lært der? Det kan være alle mulige ord, som er kodeord. Jamen, hvad for nogle ord er det? Det kan være... For eksempel, det kan også være en lyd, altså for eksempel skulle jeg engang lige nakke en, som arbejdede i en svømmehal, og så var det sådan den der fløjte, lyden af en svømmehal, når de skal op af bassinet. Ja. Så havde jeg lært den, så skulle den lige far ud af omklædningsrummet. Så du havde et giftigt får med i omklædningsrummet, simpelthen? Ja. Er der ikke nogen, der sådan undrer sig over det og siger, hvad hulen skal der med et får herinde? Nej, det har jeg aldrig oplevet. Forklæder du fåret, eller hvad? Det kan jeg godt finde på. Ja? Ja. Nogle gange har jeg forklædt det som... givet det nogle briller og hår. Så folk tror, det er et menneske. Ja. Det giver en briller og et peruk på, simpelthen. Ja, solbriller eller sådan noget. Ja. Det kan være mange ting. Ørering og... Ja.
til mennesketing, ikke? Ja. Sådan, ja. Men teknisk set, altså, det ligner vel bare stadig et form i sopa, eller hvor gør det ikke det? Du kan godt gøre meget. Ja. Med lidt kostymer og briller og sådan. Ja, ja, ja. Det gør godt. Men skal man ikke være nøgen i en svømmehal, når man skal ind og bade der? Jo, det er for tit. Ja. Det er det som regel. Men der var ikke nogen, der siger, okay, jamen det kan jeg selvfølgelig ikke være ekspert i. Men jeg vil gerne vide, hvorfor den her skotte skulle dø. Hvad havde han gjort? Jeg ved det ikke. Jeg bliver bare hørt. Ja, jeg siger, ham der Mac, jeg kan ikke huske, han hedder Mac et eller andet. Han er pizzabrød, han skal ud af ligningen. Ja. Det skal være nu. Og det skal være nu, simpelthen? Ja. Ja. Hvor lang frist får du til at... Ja, et par timer. Men det er jo også, det er rigelig tid, fordi det er alligevel selv, det tager længere tid at få brækket en pizza ud end et par timer. Det er da stadigvæk ret voldsom forberedelsestid. Du skal træne dit får til at gå til angreb, når du har ordet pizza. Meget lærer nemt. Ja. Hold da kæft, mand. Jamen, jeg skal ikke være uvenner med dig. Men du bruger det ikke selv, vel? Du bruger det ikke selv, hvis du er superfolk. Du skal hyres til at gøre det. Nej. Næsten ikke. Næsten ikke? Nej. Det er sket en gang. Jeg kan ikke sige, det ikke er sket. Ah, nej. Det kan godt være, at man bliver lidt små irriteret på nogen. Ja. Ja. Så er det rart at have sådan en får. Et får, det er, ikke? Ja. Ej, ja. Jeg vil gerne høre mere om det der får, og hvad det er for en art får. Mm. Men først skal jeg lige høre lidt mere om hatte. Jeg er jo en hattemand. Jeg plejer at gå med hat altid. Ja. Og jeg har alle mulige slags hatte. Og huer. Men det, jeg altid har ønsket mig, det er en rigtig god bowlerhat. Så tror du, det er løgn, Brian. Du ved ikke, hvad jeg er med til dig. Nej! Det er en sixpence, men jeg... Ej. Men du kan lige få den her. Ej, sikkert dog. Kan du prøve at beskrive det? Er det her en sixpence? Det er en sixpence, ja. Nu kan folk her i salen jo godt se, hvad det her jeg har i hånden. Men kan du prøve at beskrive den for folk, der sidder derhjemme? Fordi i mine øjne synes jeg ikke, det ligner en rigtig sixpence. Gør det der? Nej, men det er fordi folk ved ikke helt, hvad en sixpence er. Altså, der er mange forbinder med det, Kim Larsen gik med. Du ved, altså, var det for sådan, eksempel, ja. For eksempel, ja. Men problemet er, at den der skygge, der er, den skal der være seks af. Det er seks skygger, jeg kan se her. Ja, lige præcis. Ja. Men det er mere materialet, jeg synes er lidt mærkeligt, for jeg synes ikke, at det minder om sixpence materiale. Ja, det er jo så der, jeg udvider lidt. Den er lavet af grænkogler. Ja, det ligner faktisk bare en bunke grænkogler, gør det ikke, der syd sammen? Det ved jeg ikke, du kan da se seks skygger på den, det kan jeg da se. Men det er der måske også på en grænkogle normalt, men det ved jeg ikke, jeg synes, den kan et eller andet. Ja, hvad kan den? Den kan... Udover at gnistre, hvis du kaster den i et bål. Den er faktisk lavet til netop det. Hold da kæft. Fordi udover at være hattemager, så er jeg også wildlife expert. Så mange af mine hatte handler om, de skal være mere end bare en hat. Nu har jeg jo en knap i den her kasket. Er der en knap i kasket? Ja. Prøv at trykke på den. Den der knap, du sidder der. Der er fire knapper, hvorfor skal jeg trykke på? Åh, det er jo godt, du sagde det. Det kunne være gået grueligt galt. Kan du ikke prøve at sige? Hvis du godt kan lide Amalienborg, skal du holde dig for den bagerste, lad mig sige det sådan. Det er jo lige pisse farligt, mand. Kan du ikke lige sige, hvad der står på de andre? Der er sådan en lille skilt ved hver knap, kan jeg se. Der jamen, står Amalienborg på den ene. Der er Amalienborg på den ene, og den er grøn. Det er for at snyde fjenden. Ja. For det er ikke godt. Uh-huh. Det er fordi, jeg er farveblind, men stadigvæk. Men så har vi så den her. Der er en grænkål. Ja, der er en grænkål på den ene, ikke? Ja. Billedet er en grænkål, som i børnehaven. Ja, lige præcis. Det er lidt ærgerligt, fordi jeg håbede bare, du ville tage hatten på. Og hvis du så begyndte at være lidt for irriterende, så kunne jeg få den til at klø. Så begyndte den at klø din hovedbund. Er det grænkålknappen, der vil gøre det? Ja. Har du erfaring med, at grænkåler, de klør rundt omkring? Nej, at de vil begynde at klø dig. Som om du havde noget i isen, der kløede. Nå, hvis jeg tog den hat på. Ja, så jeg tænkte, hvis du var lidt ældre, så jeg mener, de irriterede hovedbund. Men hvad er de to andre knapper? Jeg kan se, der er noget, der ligner en balingo på den ene. Der er en balingo på den ene knap mere. Hvad er det for en knap? Hvad bil kører du, Brian? Jeg kører balingo. Du kører balingo. Ligesom en i publikum gør. Ligesom en i publikum gør det. Ja. Det er dumt. Det er en stor bil. Du skal have nogle flere med i den. Jamen, hvad gør knappen til den balingo? Hvis du mangler en ny balingo, så kan den her lave en balingo til dig. Men jeg ved ikke, hvor glad for det. Det sidste ligner, det kunne godt se ud som en kæmpe penis. Det er en kæmpe penis. Ja. Det er et nummer på en, jeg kender. Ja. Men så trykker det. Grunden til, at jeg kan se, at det er en kæmpe penis, det er fordi, den, det er jo i forhold til... Er det fordi, den ligner din? Det er bare fis. Der er en, der klapper, fordi han har en kæmpe penis.
Jeg skulle sige, grund til, at jeg kan se, at det er en kæmpe penis, er, fordi den er jo ved siden af noget, der er stort, som man kan se størrelsesforholdet. Ja. Hvis der bare havde været en penis, kunne jeg ikke se, hvor stor den var. Det er et bjerg, der er. Hvad? Det er nemlig et bjerg, den er ved siden af. Det er ved siden af et bjerg, ikke? Ja. Så den er på størrelse med et bjerg. Ja. Hvad er knappen? Og løb! Jeg er spændt på at høre det her. Den knap, hvor der er en kæmpe penis, der er på størrelse med et bjerg, hvad gør det? Den giver dig ganske enkelt muligheden for at bolle et bjerg. Der kommer et bord ud af hatten, som du så kan stå langs det her bjerg, og så kører det ind i bjerget. Er der en lille chance for, at du er sindssyg? Der er god chance for det. Er der en lille chance for, at I stadig bruger kviksøl, når I laver hatten? Vi bruger kviksøl, når vi laver hatten. Det gør vi desværre. Det er lidt noget pis. Vil du have en hat? Jeg har en med storke. Jeg er fra Bornholm. Du er fra Bornholm? Hold nu kæft, mand. Hvad blev der romaner om, hva'? Jeg blev bedre til dansk. Du blev bedre til dansk? Lidt, lidt bedre. Hold nu kæft, mand. Vi har sgu da været på Bodega sammen, har vi ikke? Jo. Hold nu kæft, mand. Ham der, han drikker bajer. Jaha, ja, ja. Han er en af de gode. Må jeg spørge lige her til sidst. Hvor meget kviksøl, vil du sige, du har indtaget i løbet af din karriere? 12 milliliter. Det er stadigvæk for meget, er det ikke det? Det er alt for meget. Ja, ja, ja. Det lyder ikke så meget, men inden for hattebranchen er det alt for meget. Ja, ja, ja. Ja. Det. Man skal ikke inden for fiskebranchen, der er ret meget, men det snakker vi ikke om. Nej, nej. Man skal ikke indtage kviksøl, er det korrekt? Nej, det skal man nemlig ikke, medmindre man vil have en fucking fed aften. Men tak for... Får man en rus af kviksøl, simpelthen? Man får en vild rus. Du, ved du hvad, og du kan jo ikke mærke mig på det, jeg er på det lige nu. Men faktisk, så er jeg fra Midtjylland. Det er helt vanvittigt, jeg har det så godt lige nu. Wow! Ja, det er så fedt, mand. Ja, det er sindssygt, okay, ikke? Men det bliver helt noget andet, når rusen ligger så på et tidspunkt. Det bliver så fedt, mand. For ikke for mig, men for jer andre, fordi... Er det derfor, det hedder kviksøl? Det er derfor, det hedder kviksøl. Ja, ja, ja. Det går pisse hurtigt, mand. Og du føler, at du laver det sølv. Du kører bare derudad, mand. Og så lige pludselig, så rammer du bare bunden. Og du finder ud af, nej, jeg har aldrig op at være guld. Hold kæft, hvor er det pænt, mand. Du føler, at du laver det sølv. Føler, jeg sådan en rus. Ja. Det må være en kæmpe rus, selvfølgelig, man lavede det. En kæmpe rus, mand. Skal vi slås? Nej, det er bare for sjov. Hold kæft, mand. Puh, er det spændende. Hold kæft, mand. Au, lad være. Nå, men billedkunst. Ja, jeg er fedt, mand. Du maler med pensler, ligesom de fleste andre maler, eller hvad? Ja. Og du bruger også bare maling og sådan, ikke? Ja. Ja, ja. Og hvad gør du så? Så kigger du på et dyr eller sådan noget, så maler du det? Ja. Ja. Åbn nu lidt op for helvede, mand. Oh! Jeg er dårlig til dansk. Er der nogen dyr, du ikke vil male? Ja, der er mange dyr. Ja? Der er en hjort. Har jeg aldrig malet. Du har aldrig malet en hjort? Nej. Er det fordi, du ikke har haft chancen for det, eller fordi du ikke kan lide hjorte? Jeg har aldrig været i Sverige før. Jeg ved ikke, hvad det her gør med en halv norsk dialekt lige pludselig, men... Men de har, der er jo hjorte, også i Rumænien faktisk, har de hjorte. Ja. Nå, det ved jeg endelig om. Jo, jo, jo. De har dem næsten alle steder. Okay, det overrasker mig. Ja. Taler vi om det samme? En hjort er, hvad er en hjort i din bog? Det er et kæmpe dyr, der er flot med gevir. Ja. Ja, det kan de forskellige størrelser, men ja, de har et gevir på, ikke? Det er simpelthen så flot. Ja. Og det har du aldrig malet, for du har aldrig set en. Jeg har aldrig malet det. Nej, for du har aldrig set en. Nej. Hvorfor ved du så, at de er flotte? Det er et vældig godt spørgsmål. Tak. Du er klog på det, ja? Tusind tak. Du er en af de klogeste, jeg har. Ja, ja. Du er en flot mand. Ja. Du er intimiderende. Ja, det har jeg også fået at vide før. Sig mig en gang, så du har aldrig malet en hjort? Du har aldrig malet en hjort? Nej. Du har malet storker, det du har malet oftest. Jeg elsker stork. Du har malet 8 storker. 8 storker? 0 hjorte. 08. Men derimellem er det alle dyr, du maler simpelthen? Nej. Nej. Ikke indtil videre. Nej, nej. Der er også mange forskellige slags dyr. Du kan ikke nå at male dem alle sammen, jo. Nej, men nej. Jeg har malet 475 frøer. Der er kæmpe efterspørgsel. Er der frøefterspørgsel? Kraft dig, min stemme, den ændrer sig. Så chokeret var du? Du snakker og snakker, jeg er kraft, der bliver tvivl, men fuck jer! Yeah. Men det kan være, at det kan hjælpe dig tilbage igen. Okay. Hvor mange frø sagde du? 3 runer. Ah! 75. 375 frøer. Ja, det er lidt godt. Er det på et maleri, eller på 375 malerier? På 375 malerier, kraft dig. Det har været...
Er det så sådan nogle små frøstørrelse malerier, eller er det sådan nogle 2x2 meter malerier? Det er 8x8 meter. Hold da kæft, mand. 375 malerier og frøer, der er 8x8 meter. Det koster 8,1 millioner. Ja, ja, ja. Det kan man lige klare sig for. Bortset fra, at det andet maleri, det kostede 400.000. Ja, og her, det nu skal du male 375 for 8,1 million. Det løber ikke op. For mig, jeg har det godt. Altid. Er der nogen dyr, som... Altså, folk kan ringe til dig og bestille dig til at male dyr. Kan de det? Ja. Du laver bestillingsopgaver. Jeg har altid været åben for at male alle dyr. Alle dyr. Og folk bliver ved med at spørge den fucking frø. De siger, mal frøen. Men, ja, du er 375 gange, ikke? Ja, du er bedste frø. Hvad er det mindste dyr, du har malet? Det er nok frø, faktisk. Det er frøen. Ja. Hvad så har jeg været meget på storker, og så aldrig hjort. Aldrig hjort. Er storken det største dyr, du har malet? Ja, det er det nok. Ja. Hvis jeg skal være helt ærlig. Men du skal være helt ærlig. Og storken er også et ret stort. Så har jeg engang malet en giraf. Hvis jeg skal være helt ærlig. Du skal være helt ærlig. Men det var fritidsmaleri, og det var... Og det gælder ikke? Nej, jeg snakker ikke om det faktisk. Det er første gang, jeg åbner op. Men det må være noget af det større. Det må være kæmpe maleri, sådan en storke. Det var et lille bitte 2x2 centimeter. Et lille bitte maleri af en giraf? Var det fordi, du så det langt væk fra? Var det fordi, du malede giraffen langt væk fra? Jeg forstår ikke, hvad du siger. Når man kigger på ting langt væk fra, så bliver det mindre. Og det vidste jeg ikke. Sådan er det i Danmark i hvert fald. Jeg ved ikke, hvordan det er i Rumænien. Men i Danmark, hvis du kigger på en giraf for eksempel. Jo længere væk du kommer, jo mindre ser giraffen ud, hvis man kigger på den. Det er kraft, der er omvendt i Rumænien. Hold da kæft, mand. Ja. Et giftigt får. Jeg vil gerne høre, hvad ved du, nu har du garanteret undersøgt sagen lidt, efter du har fundet det her giftige får. Mm. Er det en art, eller er det en mutant får? Ja, det er jo mig, der har opdaget det. Ja. Men det, så, har du fundet ud af, om det er en art, eller er det en helt specifik mutant får? Det er bare en slags får, der er lidt anderledes, men... Meget anderledes. Så har jeg jo, fordi jeg har opdaget det, så har jeg fået lov at navngive det. Nå, det får man lov til simpelthen. Ja. Hvad hedder det så? På latin? Nej. Bare man må kalde lige hvad man vil. Så, ja, hvad? Så det hedder, jeg har tænkt rigtig længe over det. Mm-hmm. Kan jeg godt forstå, det også sådan. Så det endte med, at jeg kaldte det for giftig for. Ja. Fordi jeg tænkte bare, det lyder godt. Det lyder godt. Ja, og det beskriver vel meget godt, hvad det er også, ikke? Det er også det. Ja, kan mange ting. Har det stadig uld på, man kan klippe af og lave sweatere af, for eksempel? Mm, men det er lidt giftigt. Ulden er lidt giftig. Ulden er lidt giftig. Ja, meget lidt. Ja. Så der er ikke... Er det, der er jo to forskellige måder at være giftig på. Ja. Er det, hvis man spiser giften? Eller er det, hvis man kommer til at... Hvis man spiser ulden. Ja, spiser ulden. Ja. Eller hvis man stikker sig på ulden. Ja, det er meget blødt. Ja. Det gør man ikke. Så man skal ikke spise den. Du har så, men det er jo noget, du har opdaget. Ja. Hvordan opdagede du, at ulden var giftig at spise? Jeg skulle lige smage. Du sidder og kigger på det giftige får, til at vide, hvordan det er ulden smager. Det er jo et helt nyt slags får, man ved jo ikke. Tænk, hvis man har opfundet en helt ny slags mad. Det er rigtigt, ja. Men du sagde, at ulden var... Ulden var lidt giftig. Lidt, ja. Man bliver lidt skidt. Hvor meget spiste du af den, og hvor dårligt fik du den? Ja, du ved, jeg tog den der maskine, hvad fanden hedder den? En klipper? Klipperen. Og så tog jeg pelsen, og så spiste jeg den. Ulden der? Ja. Spiste du hele ulden? Ja. Det er jo en sort skrædsæk fyldt med ud. Ja, ja. Men man skal... Er du sikker på, at det er giftigt, eller fik du det bare dårligt, fordi du spiste et helt sort skrædsæk fyldt med uld? Ja, det fik det i hvert fald skidt. Ja. Puh, ja. Jeg lå hele eftermiddagen og... Sådan var jeg meget tør i halsen. Ja. Altså, den er giftig. Så det kan godt være, at du også ville have det sådan, hvis du spiste for hvilket som helst andet for eksempel. Det kan godt være, ikke? Jeg har ikke prøvet det. Det er mærkeligt noget. Bødel.
Hvorfor skal man nok gøre det? Ja, det virker mærkeligt. Du slår kun folk ihjel med foråret nu om dagen? Eller har du andre metoder? For det meste med foråret, men nogle gange, så hvis den er syg, eller hvis der er et eller andet, så kan jeg finde på andre ting. Ja, hvad kunne det være, for eksempel? Fedt spændt ben. Du har taget livet af folk ved at spænde ben på dem, simpelthen? Ja. Hvor har du en speciel... Har du en speciel teknik, eller det, har du noget at gøre med, hvor du spænder ben for dem? Stikker benene ud, og så snubler de og falder ind. Jamen, så forstår jeg, hvad sådan, jeg gør det. Jeg forstår godt, hvad det er, så. Så falder de ned. Hvis man er heldig, så er de færdige. Ja. Så hvis man er heldig, så er de færdige? Ja. Skal man også være meget heldig, skal man ikke det? Ja, jeg er som regel heldig med det. Hvor mange vil du sige, du har taget livet af ved at spænde ben for dem, så det lige falder ned? 26 stykker. Hold kæft, du er god til at spænde ben, mand. Ja. Og det er ikke fordi, de falder ned over en skrænt eller ud af en flyvemaskine eller noget? Nej, det er mere sådan, at de kan falde ind i en væg eller ned på en bog eller et eller andet. Eller hvad er det nu? Noget hårdt? Alle mulige ting er en hård bog. Ja, for eksempel, ikke? Så ja, dem har der et par stykker af. Hold da kæft. Må jeg spørge, hvis ikke er hemmeligt, hvor mange har du taget livet af i hele din karriere? Jeg har holdt op med at tælle, men hvis jeg siger, vi ligger omkring 288. Hold da kæft. Omkring 288? Ja. Så det kan godt være 290, for eksempel? Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er 288. Faktisk. Okay. Det var også virkelig mange mennesker, ikke? Ja, jo. Det er relativt, hvis du står ind i parken. Så er det jo ikke mange. Der er ikke mange mennesker, nej. Så vil man ikke have opdaget, at I var væk. Der er plads til 40.000 i parken. Så er det jo ingenting. Du kunne jo have henret mange flere, uden man hvis de var opdaget. Uden ja, der er ikke nogen, der vil opdage, nej, hvis de var væk. Ja. Har du, nu til at spørge, har du slået mange mennesker i parken? Ja, tror jeg egentlig, ja. Ja, nu, ja. Det har jeg faktisk. Hvor mange af de her 288, vil du sige, du har slået i parken? 100. Hold kæft, man. Der er omkring halvdelen, måske 140 stykker. Ja, ja. Var det på én gang? Ja. Hvad var det for et arrangement i parken, hvor du slog 140 mennesker ihjel, uden nogen opdagede det? Det var til en Tina Turner-koncert. Det er mange år siden. Så regeringen... Ja. Regeringen ringer til dig og siger, at der er 140 mennesker specifikt til den her Tina Turner-koncert. Ah, det var egentlig kun én, men der kører jeg nogen med. Hvor sindssyg er du til at spænde ben for en person, hvis der dør 140 mennesker? Jeg havde en heldig aften. Det var bare, at man spænder ben, og så starter en kædereaktion. Folk der falder. Høj. Hold kæft, hvor er det farligt, mand. Det er så farligt. Det er rigtig farligt at spænde ben. Der er mange, der ikke ved det. Ja, ja, ja. Men man får også vide, at man ikke må gøre det jo, når man er lille. Ja. At man ikke må spænde ben. Det er ulovligt. Det er ulovligt, ja. Det er ulovligt at spænde ben. Jeg vil gerne, jeg har mange flere spørgsmål, vi har ikke så meget mere tid, men jeg tror, jeg hopper tilbage til Hattemageren derovre. Hvad var det, du sagde, jeres firma hedder? Så hatten passer. Så hatten passer, ja. Jeg har en lille ting, jeg nogle gange gør i slutningen af Brian Mørk Show, det er at spørge folk, om folk, der har et firma, om, jeg synes, at jeg har hørt en radioreklame på et eller andet tidspunkt, som er for jeres firma. Kan det passe, en radioreklame, har jeg hørt det for jeres firma? Ja, vi havde sgu en radioreklame på et tidspunkt. Så hatten passer, radioreklame? Så hatten passer. Og som, har du skrevet den reklame? Det er mig, der har skrevet den. Men det pussy er også dig, der har indsunget den? Det er faktisk ikke mig, men jeg gør også et godt forsøg. Wow, jeg tror igen, masser af mennesker har hørt den her reklame. Ja. Kan I kende den? Kan I huske den? Jeg var kraftedet med god, mand. Du har nok også hørt den, når jeg er nede på Degaen. Nej. Man spiller ellers i Rumænien, det er meget mærkeligt. Jamen, jeg er kraftedet af flyttet. Vi kan få folk til at synge med. Vil du høre? Ja, jeg tænker godt, folk kan synge med. Ja. I kan bare følge mig. I kan jo være koret. Der er kor på hver ord. Næsten. Jamen, der plejer at være noget lidt musik, altså noget... Altså et beat? Ja, et beat, ja. Og det skal være fra Terminator? Nej, det er nemlig det, det ikke skal være. Jeg kan ikke selv... Jeg er selv lidt rytmeblind, så der må godt være nogen, der hjælper mig lidt. Ja, er der nogen af jer to, der kan noget rytme noget? Har man det i Rumænien? Dum, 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 dum. Ja,
den. Ej, det skal sige det samme som mig. Nu gør vi det ordentligt, mand. Okay, nu er det usøst, de sagde ikke kendte den. Så have den. Den passer. Kan du have det på hovedet? Den passer. Det have den. Kan du have den? Så have den. Den passer. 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 Wow, Kimo. Du kan simply the best. Giv en hånd, det er meget godt. Og vi har ikke mere tid. Så jeg skal give en kæmpe hånd til en bøddel, en hattemager og en billedkunstner. Og uden nogen grund, Oliver Stanescu, Simon Weber og Esben Pratsmann. Giv en hånd. Du har lige lyttet til en lytbar podcast. Vi håber, du har lyst til at lytte til nogle flere.